Nietzsche elskede jo Wagner. Til et vist punkt, så blev han så træt af ham, og så blev de så uvenner. Og det var på en eller anden måde kendetegnet for de fleste, som Wagner kendte. Der er ingen, der har påstået nogensinde, at Wagner var en rar og flink mand. Der var vist ikke rigtig nogen, der kunne fordrage ham. Og så er det jo en kendt sag, at han var antisemit, og det er også en kendt sag, at nazisterne brugte hans musik i stor stil. Men hvad vil det sige at være antisemit? Det var jo næsten alle. Chopin har skrevet nogle grimme ting i sine breve. Hvorfor skal denne jøde absolut være så meget en jøde? Kunne han dog lade være med det? Nu var Chopin også polak, og de har desværre haft en særlig, en særlig stærk tradition for antisemitisme. Men nej, det var sådan set udbredt over det hele, altid og hele tiden. Hvad var det så, der gjorde Wagners antisemitisme så særlig fæl? Han var faktisk i starten blevet hjulpet af en operakomponist, han var inspireret af, Meyerbeer, som var en tysk jøde, der fik succes i Frankrig med at lave kæmpe store operaer, som man sjældent hører i dag. Men Meyerbeer, han var en meget mere sympatisk mand end den Wagner, som vi hører meget mere i dag. Og han havde sådan set givet den unge Wagner et venskabeligt skub fremad. Alligevel, så var han jo en af dem, som Wagner kom til at hade, fordi han var jøde. Og det, jeg tror, som gør, at Wagners antisemitisme var særlig slem, det var den der hånd inden for Vesten. Det vil sige, det var, at da han jo altså så sig selv som det helt store geni, da han ikke som Brahms havde skrupler og sad og tænkte, hvordan skal jeg nogensinde kunne komponere, når nu Beethoven havde været der? Næh, Wagner han så sig som den naturlige efterfølger til alle de andre store genier. Ja, så havde han jo, kan man godt sige, storhedsvanvid. Det er heldigt, det er godt. Man skal måske have noget storhedsvanvid for at kunne blive kunstner og skabe en genial kunst, der ikke har været der før. Men storhedsvanvid føles ofte ad med en anden ting, nemlig paranoia, forfølgelsesvanvid. Og der tror jeg, den kom ind i billedet. Der tror jeg, at han havde den her fuldstændig grundløse og latterlige og irriterende antisemitisme. Det er simpelthen, fordi han lurede på, når jeg er den største, så må der også være nogen, der efter mig. Nogen, der er ude på at få mig ned med nakken. Jeg må gøre noget. Jeg må skrive imod dem. Jeg må rase og smelle imod de her stakkels mennesker. Nietzsche fik nok. Nietzsche brød med Wagner. Nietzsche sagde, nej, jeg kan ikke holde ud mere. Og han synes også simpelthen, at nu havde han fået nok også af den her store musik, som mange i dag stadigvæk synes, det er lummer, det er tungt. Man hører altid det ord om Wagner, det er tungt. Jeg synes, det er synd. Jeg synes, det er fantastisk musik. Og det håber jeg, hvis der sidder nogen her og har svært ved det, jeg håber, at når jeg går fra i aften, så bliver lige lidt nysgerrig alligevel. Men Nietzsche faldt for ham der i stedet for. Manden med det fjollede hår og de sjove briller, Georges Bizet fra Frankrig.